det er det mig og Vilas. Ja, Kitty Loop, han er syg i dag, så han kommer ikke. Men ja, mig og Vilas, vi vil godt starte kernen. Og vi laver Warhead i dag. Og ja, så må jeg godt dreje og trykke på nøglen. Jeg tryk på knappen, mente jeg. Ups. Attention. Ja. Mig og Vilas, vi er ret glade for det spil. This is Lizzie, the intern from Topside. Nå, det er for spil, det der med Lizzie. Attention. Dark matter reactor ignition sequence has been confirmed. All personnel must evacuate the reactor internal structure immediately. Combustion chamber seal will lock in T-minus 20 seconds. Kernen hedder DMR. Ja, det kan man i hvert fald se på det. Ja. Men jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, hvad kernespil det hedder. Altså spil, det ved jeg ikke helt, hvad det hedder lige. Prøv at se på QS. Dark matter reactor ignition. Så som Ja, det men er QS, så det er en tegn på, at spillet så kommer. Ja. Hvis I synes, at det her spil kunne være spændende. Ja. Og ja, vi lader sig så tæt på ved at gå Warhead. Gravitational lasers online. Raising core superstructure to center position. Og Vilas, han mangler sådan kun 100 lige nu. Nej, faktisk kun 5 nu. Kun 5? Jeg ønsker, at jeg donater lige 5. The dark matter reactor superstructure has been raised to center position. Activating power lasers. Opening combustion intake valves. Ja. Power lasers online. Jeg har råd til det nu. Dark Og matter så reactor køb det. online. Nej, Converting power back lige to nok. main facility grid. Nu skal til at starte Warhead. Jeg kommer også med dig. Jeg kommer jo også med dig. Jeg skifter lige strøm over til primary. Og så er det, jeg starter med, er, at den bliver for kold. Og så, hvor den skal skifte benzin. Ja. Og det går hurtigt med, der har sådan en servo-command. Ja, og Warhead, Vilas, han har det hele dagen, Warhead. Så det skal ikke sådan være sådan. Ja. Det skal ikke bare tænke på, om han har det kun i sådan 2 timer eller et andet. Han har det hele dagen. Og Vilas, skal du ikke sige, hvor meget det koster for Robux? Så hvis man skal have den en dag, så hvis man skal bare betale for pengene, så man skal have den, koster det næsten 2.200. Ja, men Attention, hvis man skal have core det for temperature is exceeding outside of safe operating perimeters. Men jeg gør det sådan for videoen, og for at det bliver sjovt. Ja, men ja, han har spillet det meget, det er derfor han har råd til det. Lad mig lige se, hvor meget Warhead det koster hernede. Ja, det kan jeg, men det er i shop. Bare klik på det der 3 streger, og så tryk shop. Og så helt hen til der CON. Så det, og så står scroll helt ned til bunden. Der står Waiter Pass 1 dag. Så hvor mener du lige nu? Waiter Pass. Har jeg noget for Robux? Ja, her! Kan du godt se på Hvor meget koster det? Hvor meget koster det? 7.500. 7.500. 7.500. Ja, jeg ved ikke helt, hvor det er, men okay. Men Vilas, han har sagt, hvor meget det koster egentlig. Ja, men det er jo starten med, at kernen bliver for kold. Ja. Skal vi bare gøre den sådan kold, eller skal vi bruge server commands? Server commands. Se server commands, der har allerede gjort den kold her. Hold op, det har vi ikke engang set, hvad du har gjort. Hold op, Vilas. Er det også kold? Nu bliver den meget kold.
Ja, nu går strømmen også. Det kan vi se her i siden, hvor der nu går maskinen af stå. Matter reactor thermal temperatures below Ja. sustainable reaction limits. Please raise the core temperature over 75 Kelvin. Yes, vi fik penge igen. Combustion stall. Og nu kommer blackout. Vi fik Nu. 34 coins. Ikke dårligt. Og du kan bare se der imens, og så starter lige sådan strømmen igen. Jeg skal se, om jeg vil... Nej, jeg kan ikke købe noget endnu. Jamen, det er også på sådan grund af, at blackout jeg... ser ud. Det er på grund af, at jeg lige også skal op til speedcoin. Der er lige strømmen. Den kan ikke blive koldere end 150 grader. Og hvis I vil vide, hvor der er grader, det er heroppe. Der er grader. Der er den procenter. Jeg ved ikke helt, hvad det der er der. Blackout, vi Det kommer lige hele... igen. Går ikke så Og nu godt skal jeg bare lige. trykke på knappen, så er det så jeg bliver tændt igen. Skal jeg gøre det? Ja. Skal jeg lige dreje nøglen. Gør det. Altså, det virker ikke helt. Hvad? Jeg drejer på nøglen, og så åbner den sig. Men jeg kan Du ikke. kan trykke på den. Den gider ikke. Altså det der knap, man starter med sådan, at så Jeg der satte kernen op, tænder. og det virker ikke. Ja. Kommer lige. Altså, dem der kigger med på videoen nu, de kan se, at den ikke virker. Okay, jeg står faktisk nu til siden. Og det ikke virker. Jeg ved, hvad der er galt. Jeg fikser det. Så trykker jeg bare på knappen lige om lidt. Ja. Ja. Så ser vi lige, hvordan det her det udlægges. Det er fordi, at det der strømrum der, det er fordi, at jeg skal skifte strømmen over til noget andet, før jeg kan gøre det her. Ja, det skal vi læse. Jeg ved ikke, jeg kender ikke så meget stedet endnu, men det er heller ikke så meget, jeg har spillet. Vilas er mest vild med det. Så. Jeg kender kun én sted, hvor man kommer til kernen. Kun én af stederne, hvor man spawner. Ellers kender jeg ikke flere. Er du dernede? Kan jeg trykke igen? Nej, ikke nu. Okay. Og fordi jeg skal starte strømmen. Ja. Jeg håber Kitty Noob han ser det. God bedring til Kitty Noob i hvert fald. Sådan. Start the dark matter reactor immediately. Kan jeg trykke på den nu? Ja, det kan du Activating godt. power lasers. Nu trykker jeg. Opening combustion intake valves. Kan vi ikke slukke det her? Power lasers online. Skal vi prøve at gøre den varmere nu? Dark Ja, matter det gør jeg reactor bare. online. Yes, nu går den varm Power igen. back to main Og jeg facility skifter grid. strømmen over til noget primary. Jeg gør den varm nu. Okay, det gør det bare. Der kunne I lige se, hvad der sker, hvis kernen den bliver for... Marked at top side. Please move it, or we're gonna have it towed by the end of the night. Thank you. Der kunne I altså lige se, hvad der sker, hvis kernen den bliver for kold. Du kan så trykke det lige helt nu. Det skal have den her dragt på, så at du kan sidde her i stolen, og du ikke lige dør, så at den her dragt er på. Gør du det? Ja, nu bliver kernen lidt varmere, imens vi... Du ved, hvad du skal bare gøre, så jo, James. Hallo? Der er... Men hvor... Ja. Men der er sådan en anden... Sådan noget, der skal holde styr på noget andet, end det her, hvad... Så jeg kan ikke åbne den der dør.
Det er kun dig, Kuben, der deroppe, og det kan jeg ikke prøve. Jeg har sådan et job til noget andet, jeg spiller. Ja. Just a little reminder, food items are not allowed in the genetics part of the labs. This is the third time this week we've dealt with mutated brain. Jamen, mig og Vilas, vi elsker det at spille. Er det rigtigt, Vilas? Ja? Jeg spiller det ikke så lang tid endnu, men Vilas har selv vist mig det at spille, så... Nå, var det en smutvej for den der? Vil du klikke her? Jeg trykker E. Nu er jeg på. Ja. Så kan du bare lige... du kan faktisk også bare klikke på den og lave en kode i stedet for. Ja. Hvad Jeg laver kan se. du? Ja, jeg kunne bare kigge. Nå, okay. Ja, men det er spil. Hallo, skal vi ikke her? Nej, det er den hurtige vej. Det er hurtige vej. Jeg ved ikke, hvorfor vi ikke tog den vej. Nu forstår jeg heller ikke. Det er din skyld. Ja. Bum, prøv at se temperaturen nu. Jeg kigger op på temperaturen. Prøv at se, hvor hurtigt. Core temperature is dark matter reactor superstructure integrity dropping. Engage thermal. Attention. Dark matter reactor core temperatures are exceeding safe levels. Please activate the thermal systems immediately. Skal vi gøre den kold nu? Nu har jeg lige gjort noget. Jeg går over og gør den kold nu. Nej, ikke helt. Attention. Core structural Jeg vil integrity. starte med at skære den. Core structural Starte med integrity. at redde op. Attention. Yes, Core yes. structural integrity Så trykker at de 20. 0. Warning. Core structural integrity is below Nu er safe den oppe på operating 4.000 igen. parameters. Please shut down the reactor and engage the automated maintenance system. Ja, Warning. Dark matter reactor superstructure breach detected. den der telefon, den ringer hele tiden, den er træls. Bare lige tryk på en Det blå er ikke knap. telefonen, det er alarmen. Kan du godt gå lidt hernede og kigge på skærmen, så du kan høre det? Jamen, jeg skal jo også holde styr på graverne lidt. Og det er nu. Bare godt prøv at gøre det. Dark matter reactor instability. Power fluctuations may occur. Jeg går lige ind til kernen, mens jeg har Nu fundet kan jeg ud se, af, at hvor den her hurtigt går den går ikke ned. helt. Der er en fejl med, at de her ikke går op til terminalet. Jeg tror ikke, fordi det var sådan, den gik den før. Men nu kan jeg se, hvor hurtigt den bare går ned. Den går virkelig hurtigt ned. Altså ned. Ja. Og et shout-out også lige til Kitty nu. Og god bedring til ham. Ja, men... Og... Så kan vi slukke den her alarm på 1 og 2. Vi slukker den lige igen. Men Vilas, vil du sige noget, eller... Ja, Hvad vil du så sige? hvis der er lidt liv herinde, hvor der er lidt radio inde. Nå jo. Og jeg ved overhovedet ikke, hvad det betyder. Så er det lidt farligt at være herinde lige nu. Okay, Nej, nu de her slukket, de kan først slukkes, når det her det er grå. De her røde knapper, de er grå. hvorfor er Nu det skal vi ikke bare håbe på det bedste. Der var lige en maskine, der var slukket. Nu skal jeg bare håbe på det bedste, hvad der sker. Reactor core structural integrity monitoring system failure. Attempting to reboot. Skal I se, når kernen eksploderer? Vi starter med at redde. Har du købt Warhead? Critical error. Ah, ikke. Reboot Jeg har failure. købt Wader inde. Integrity status unknown. Så vil du ikke gøre det i den her video med Warhead? Jo, det kan vi godt lige gøre til sidst. Men det er bare ikke lige
sådan lige nu. Vi starter med kernen først. Nå, vi skal jo bruge det også hele Dark dagen. matter reactor pressures monitoring system failure. Pressure status unknown. Ja, okay, jeg kan godt købe den så nu. Men kan det godt lige være efter det her? Okay, efter den her. Warning. All facility scientific personnel, please evacuate immediately. You have 11 minutes to reach minimum safe distance. Hvornår kommer koden? Ikke nu. Men snart. Nå. Snart så kommer der en kode, og så skal vi lede efter den. Og det gør Og Vilas. så skrev du den op. Jeg skriver ned, og Vilas han... Lockdown code has been overwritten with the designation Ja, hvad det Bravo er. Niner. Please proceed to the rudder source for evacuation. Hvad laver du, Vilas? Not a girl. Og så lige igen. Not a girl. Jeg tror, det alligevel virker på den her ikke engang noget nu. Men nu forlader ham her. Nu bliver det hurtigt koldt igen. Og jeg Dark lige... matter reactor instability. Total Jeg slukker power lige failure alarmen igen. imminent. Attention. Dark matter reactor integrity monitoring system failure. Reaction protocol initiated. Engaging code red emergency. Det er et strong spellbound video, og så er det bare... Det er nu. Så bare skriv kommentarerne. Ellers så nu koden, den kommer. Reactor operation. Ikke helt nu. Personnel. You are instructed to attempt the Men reactor se, de er de også der... facility. Attempting complete will have to be permitted on site. This is your only warning. Altså... Ikke altså, hvor du... Men graverne, altså. Estimating time of reactor destruction. Vi skal få graverne lidt mere op nu. Danger. Dark matter reactor explosion will occur in I'm good. 10 minutes. The option to shut down the reactor core will expire in Hvornår kommer 5 koden? minutes. The option to shut Ja. down the dark matter reactor Kommer is du? now active. Det er til siden der. Must be allowed without help. Must be installed in the express signal that is Og så... reactor operating personnel. Har du den? Communications network down. Nej, Attempting det to tager et liv, altså, ikke? Ja, vi ved godt, hvor den er, men det er bare ikke igen. Vi skal bare skynde at komme derhen, og så... Åh, nej. Ja, klart. Er der ikke 50% chance, at det her det ikke virker? Keep an eye on your access. Jeg tror, vi har gjort alt, for der er klar til at komme sådan vand ned på den. Og vi har også allerede sikret, at den er under det temperatur, den skal være. Og koden snart har vi fundet. Ja. Har du det ikke snart? Sådan er. Det er mørkt, man kan ikke se noget. Hvad? Og Det er mørkt. du kan tage, jeg tror alligevel ikke når det. Det er teleporter. Jeg kan ikke tilføje lige der, hvor jeg har lyst til. Så der er de strøm i gang. Dark matter reactor Lucas. structure integrity dropping. Engage thermal systems immediately. Det kan jeg alligevel ikke nå det. Jeg tror bare, vi ser den bare vi starter til. Ja. Facility maintenance personnel. Please report status immediately. Jeg vil bare... Jeg ved ikke det. Jo, hvor er den ikke? Og jeg troede, der var mange, det var kun elevatoren, elevatoren var lige virke, og så var det, at den bare lige, så gik strømmen lige samtidig. System error detected. Ja, vi gik noget.
kan heller ikke tage på en random kode. Danger. Dark matter reactor explosion will occur in T minus 5 minutes. The option to shut down the reactor core has now expired. Vent, hvor meget benzin har vi Attention, tilbage? all facility personnel. A code black Huh? directive has been issued. Evacuate Hvor meget the benzin target har vi zone tilbage? immediately. Ja, det virker ikke. Attention, dark matter reactor operations team. Please evacuate the facility immediately. Vi kan ikke nå at finde koden og slægten. Reactor controls irresponsive Nu ser jeg bare på det dark her. matter reactor primary control node. Attention, facility personnel. Please proceed to the nearest Det er altså ikke ret sej M6, synes jeg. Er det ikke? Jo. Jeg så her. Jeg kan se det helt klart. Wow, der er allerede gået 21 minutter. Dark matter pressure purging system is ineffective. Pressure continuing to rise. Further degradation of structural integrity may be possible. System failure. Cannot predict reactor detonation. Lukas, Hvad? fordi at der, du kan godt se, det der med, hvor der står, der står der, eller der står der er noget, det er så meget radium, der er, og så er det meget lille med den. Og se, hvor højt den er. Det plejer normalt at være på 100, det var sådan set, den kommer så højt op der. Wow. Bare sæt dig ned. Og kig på kernen. Ja. Jeg vil ikke lige slukke den her alarm igen. Alarms and alarm lights are now operating under emergency battery power. Der kommer det brænder lige nu. Det er også sejt, der var en noget, der var sammen i bagved. Der var en vand noget der. Ja. System error detected. Der er nok gået så langt i sydvøsten. Jeg føler, at vi har kun over 10 minutter, men det er ikke, jeg tror 20 minutter. Vi kan ikke få den slukket, kernen. Nej. Der er faktisk lige distance, alligevel når man ikke når lave koden. Så kommer en del, hvor der står, at du faktisk kan komme ind i kernen, og sådan tage benzinen ud. Og det er ret spændende. Jeg ved ikke, hvordan nogen gør det. Men det kan man ikke. Sådan Ja. her. Hvor de siger den i højtaleren. Ja, koden den virker i hvert fald. Vi nåede ikke at få den. Ja, for jeg tror, at det mindste ved, hvad jeg skulle gøre til næste gang til at nå det. Holde strøm på generatoren, i stedet for Ja, holde strøm på kernen. Og det giver det god mening, når kernen er gået næsten i stykker. The last door is closing. ja. T minus 30 seconds. Og det er nu. Nej, det flyver det hele. Og bord bag dig. Bord er bag. Ah. Nu bliver det til et sort hul. Nu skal jeg bare holde fast. Hold da op, hvor mange penge. Hjælp, hvordan går det? Ja, jeg har det godt. Hvem står op nu? Prøv at jeg se den rundt, prøv at kigge på mig. Det her, det er kernen. Nu. Det er kernen nu. Et sort hul. Ja. Åh. Jeg kan lige slå. Fik du? Ja, jeg fik så lige et chok. Men... Ja, vi kommer bare direkte til kernen, og nu laver en meltdown. Bare hvor vi redder det. Nej, skal du købe Warhead lige om lidt? Du vil ikke lige redde kernen først. Og så er jeg jo Warhead. Det ved jeg ikke. Fint, vi laver Warhead så nu. Hej så alle sammen, her er jeg tilbage. Ja, det er det her spil.
Det hedder det. Ja, og lige om lidt går vi i gang igen. Ja, så er vi tilbage. Ja. Nu vil vi lade os godt købe Warhead. Så køber du det nu? Ja. Jeg køber det om 3, 2, 1. Nu. Sker der noget? Jeg har købt det. Der står, this pass will last 24 hours. Join the Raider teams to get your guns. Ja, Lukas, nu bliver jeg en, der skal smadre stedet. Du ser mig, næste gang du ser mig her nu, er jeg med pistoler, så jeg kommer med fuld fart nu. Prøv at se, nu står der en... Okay, der står Raider Walls as of October. Ja, men... Ja, men mig og Vilas, vi er så glade for det her. Og der læser jeg ikke reglerne, eller jeg ved ikke helt, det er bare ret meget, man skal læse. Men jeg lover ikke at blive sådan toxic med Raider. Nej, og det er også kun 24 timer. Og jeg bliver i hvert fald ikke toxic. Jeg tager det i alle mine... Hvis man vil have det for evigt, hvad skulle man så nu betale for det? Hvis man vil have det for evigt. Okay. Jeg kan ikke have, at der er så mange guns, hvor der står et eller andet, der skal være en anden. Jeg skal købe mange af det. Det er en Game Pass med Raiders, så... Jeg tror altid, det var sådan... Var det ikke 2.500 Robux, eller var det 800? Og så har man det for evigt. Det er 2.500. Den grønne kunne jeg... Så har man det for evigt. Og det er Robux. Man kan ikke bare købe det sådan med penge. Det er Robux, og så har man det for evigt. Nå, jeg har ikke min teleporter, når man er Raider. Nej. Hvor er det overhovedet? Men jeg har en KB, der har jeg lige taget slokkeren på, og er den G17. Kan du ikke bare lige bruge server commands til at... Nej, så det, bare man lige kan ikke tænde tage server commands. Kan du Nej, bare jeg tror ikke, man behøver ikke starte kernen, men altså... hvor er det? Det er bare... De her steder har jeg aldrig været. Der har været et eller andet grotte. Det er bare mig og Vilas, vi er så glade for det her spil. Vi kan næsten ikke lade være med at spille noget andet. Så imens gør jeg bare lige alt klar til, at vi kan starte kernen, okay? Vi behøver ikke starte kernen. Hvorfor? Så er alligevel ikke, man behøver det. Det er bare Warhead. Nej. Jeg brugte det, så håber jeg ikke. Snart kommer jeg ind i kontrolrummet, og så er det bare, at du ser lige en shotgun i hovedet på dig. Vilas? Du skal være farlig. Okay, jeg ved du hvad jeg så gør? Så låser jeg det hele Attention all af. personnel, there is no cause for alarm. Everything is okay. Please continue working as normal. Thank you. Jeg kan jo bare låse det hele af, så. Hvad skal jeg ikke finde ud af, hvordan jeg kommer hen til dig? Ja, det skal du også lige på. Ja. Du er ikke helt... Der er et problem, der er... Hvad er nu dit problem? Det er... jeg ved, hvor jeg er, men... Er du langt væk fra kernen? Det er bare fordi, at en af mine venner skriver til mig... Han skriver, at han er blevet bandet. Okay, så er vi tilbage. Men ja. Vilas, hvor er du langt væk fra kernen stadigvæk? Rigtig langt væk. Ja, jeg ved, hvor jeg er, men det er ret langt væk.
Altså næsten med det længste sted væk. Faktisk ret tæt på. Du sagde, du var langt væk. Ja, jeg er en løgner. Ved du godt det? Du kan ikke ramme mig. De store. Vent, du kan stå stille, eller jeg skyder. Hvis du kan fange mig. Nej, jeg skyder faktisk ikke. Det står der bare med en k-ben i hovedet. Forstår du, hvad jeg siger? Hvis du kan ramme mig. Ja, Lukas, jeg skal lave warhead. Ja, lad os bare lave warhead. Starter kernen bare for sig selv. Nej, det er ikke kernen, det er herren. Ja. Vent lige. Jeg kom lige til at løbe ind i en eller anden dør eller et eller andet. En væg. Ligesom jeg gjorde i går i virkeligheden. Og Lukas, vi skal faktisk bare sådan virkelig langt ned. Så længst ned som muligt. Ligesom jeg gjorde i virkeligheden. Jeg løb ind i en væg i går. Nej, i forgårs var det. I forgårs. Ja, det er ret en tosset historie. Og sjovt. Altså, jeg havde en rokketand, og så faldt den tand ud på grund af at løbe ind i en væg. Så røg min tand bare ud. Jeg fortalte dig historien, at den ikke rigtig. Tror du på mig, Vilas? Tror på dig. Altså, jeg kan selv bevise det. Jeg har altså tanden og alt muligt. Jeg kan vise mit hul også. Mit hul. Hvor der mangler en tand. Men der warhead er på bunden af sådan serveren. Det kan ikke være længere nede. Så vi skal faktisk ret langt ned. Til 3'eren. 1'eren. Når vi er jo over i 3'eren jo. Ja, men jeg lavede en update, at man kan bevæge sig også med i emulator. Før stod man bare stille, man kunne ikke bevæge sig. Men nu har de gjort en update i det. Og Lukas skal bare være i venten indtil vi kommer derhen. Lukas, lad mig bruge speedcoin, så falder vi ind og kan ikke finde hinanden. Ja. Okay. Hvis du ser der noget, hvor man kan hoppe langt ned, så skal du bare sige det. Og det er der, hvor vi skal hen, og det skal du gøre mange gange. Der, og vundet det. Vi går herned. Ui. Det var ret langt. Ja, så er det igen. Vi skal finde det. Vi går forskellige veje bare. Nej, jeg skal gå sammen, bror. Så skal vi til at finde nu er jeg væk fra dig. Og så skal vi til at finde tilbage. Der er du. Der. Der. Igen? Hvor mange gange skal vi gøre det her? Jeg ved det ikke. Jeg tror, det er den sidste gang, vi gør det. Jeg har fundet det. Ja, nej, ikke dernede, Lukas. Her. Velkommen til Warhead. Og hvad gør man herinde? Hvad ved du, Lukas? Og hvad gør man herinde i Warhead? Jeg viser, hvor kontrolrummet er. Jeg ser, hvor security er, tror jeg. Det er kun dig, der kan åbne dørene nok. Nej, du kan også åbne dørene. Så vil jeg prøve. Og det der vej er til security. Den her vej er til Warhead. Kontrolrummet. Men Lukas, vent. Vi skulle også stikke af. Kom. Ja. Bagved dig, Lukas. Kom. Vi skal lige åbne op, så vi kan lige nå at komme derhen, hvor vi skal også lige vise dig de her steder her. Der er mange sikre døre, bare som ved det. Vi kan lige åbne alle dørene, så vi er klar til at bare løbe. Ja, og der er security. Der hvor så gør vi lige. Der er elevatoren klar der til vi skal tilbage. Vent på mig. Det er jo ikke sikkert, at det virker alligevel. Virker det? Ja. Har lige tændt på kernen. Nej, jeg tænder på warheaden. Og hvad gør Warhead? Hvad var det nu Warhead, det gør? Det er for helt stå til at eksplodere. Jamen, så skal vi jo løbe lige om lidt. Ja, det ved jeg. Jeg har min biltrøje klar. Så skal jeg tage der kiggeren ind.
Har han bare fået den? Hack, skatter. Scanning. Hacker nu. Control. Manipulate scientific data. Take over. Blast. Control. World government. Shut down infrastructure. Ship everything to China. Just look at this person. Nu skal vi altså møde. Nej, ikke nu. Ikke nu. Det tager ret lang tid, fordi jeg er her. We Nå, have received signals. hold da op. Vi nåede langt med videoen allerede. Warheads Bare stå heroppe, og så skal du bare vente i ret Vil du lang tid. vide, vi lader os vide, hvor lang tid vi har gjort i videoen allerede. Lang tid, kan du godt sætte den her ned imens? 35 minutter Okay. og 30 sekunder. Det var vores længste video indtil videre. Er det Nå, ikke? ja. Jo, det er. Det er vores længste video. På et tidspunkt kunne man Så det dreje. er faktisk vores længste video. På et tidspunkt kunne man dreje på stolen, men det kan man ikke mere på stolene. Jo, speedcoin op. Hvordan gør du det? Bare rundt. Altså, hvordan trykker du? A og D, eller hvad? Ja, bare af det. Du kan se, det er Warhack. Du klar? Altså, det er ikke nu, vi skal dyrke. Jeg ser min stol, hvor hurtigt. Please evacuate to the Tartarus zone immediately. I repeat, Men please det virker ikke evacuate som to the med mig, Tartarus som zone immediately. Og så skal jeg finde 2 nøgler. Og det er nu, hvor det kan godt være en lille smule Der er svært. med. Nej, du bliver bare her. Okay, imens prøver jeg så at dreje med min stol. Prøv at se min stol. Jeg ved ikke helt, hvor det er. Jamen, jeg har heller ikke så meget tid med i dag. For jeg går til noget, der hedder Spider. Ja. Og måske vil Vilas også gå hen til det. Det har han måske sagt, at han ville. Er det rigtigt, Vilas? Ja. Jeg kan ikke dreje så meget på min sol. Det er det. Der er lidt træls. Og det er egentlig ret sjovt at gå til Spider. Der er også noget, der hedder FDF. Men ja, det er sådan et bandeord for spejderne. Og for FDF, når de siger spejder, så er det et bandeord for dem. Jeg forstår det ikke. Spejder og FDF'er, de hader lidt hinanden sådan. For først var det spejder, der blev opfundet. Og så har bare FDF'erne gjort efter Abe og bare gjorde det samme. Og så bare gøre det samme. Og det var ikke så sødt af dem. FDF har bare kopieret alt fra Spider af. Og det var ikke så sødt. Det er derfor, der er krig mod FDF'erne og spejderne. Er det ikke på måde ikke lidt sådan? Det lyder både lidt overdrivende. Jamen, hvis jeg kopierede spejder. Spejder, det var langt før FDF blev opfundet. Okay. Der er en bestemt... Men bare det der, hvor jeg siger, der er lidt krig. Sådan ved de to. Det synes jeg nu lidt overdrivende på en måde. Jamen, det er altid sådan. Du må bare spørge alle spejder og FDF'erne. Okay. Nu står der en af nøglerne, nu er den første nøgle. Den har jeg lige fundet. Jeg drejer bare rundt på en stol. Man kan gøre det med speedcoil, men det er ikke alle stole, man kan. Prøv at se, den her over. Den her kan man ikke, for der er et bord her, der er sådan... Jeg ved ikke, hvorfor man ikke kan her. Men den kan man i hvert fald ikke. Jeg ved det heller ikke helt. Men den her kan man nok meget gerne. Og jeg har den første. Måske når jeg det ikke.
Hvis du ikke når det, så... Hvad skal vi så gøre? Jeg kan sige dig, når klokken 17 er der, sådan cirka klokken 17, så skal jeg i hvert fald... Eller så er det med klokken 16 eller et eller andet, så skal jeg i hvert fald... 16:50 eller et eller andet. Eller 16:40, så skal jeg sådan cirka slukke. Eller hvor lang, du kan godt se, hvor lang tid der er tilbage. Der var 400 sekunder. Der var 400 og 480. 480 sekunder. Jeg så bare dreje rundt på en stol. Nu drejer den meget hurtigt rundt. Hvor jeg lige hoppede af. Wow, man bliver bounced væk fra den. Hvis man bare går i nærheden af den. Hvis man ikke har råd til speedcoil endnu, så er det bare noget så sejt, man kan. Hvis ens ven har speedcoilen allerede, og man ikke har den endnu, så kan ens ven bare måske hjælpe jer. Han kan bare dreje. Han kan bare dreje for jer, og så kan I bare... Ja, så kan I bare dreje